det skal ordnes i København, til København. Det er lidt for at næsten ikke kommer ringe. Og en ringer ud til Nykøbing, der var ingen, der vidste det. Ringede til fat. Så ringer han til retscentralen og sagde, at hun har kørt med den. Ja, det er rigtigt. Så viste det sig, at de har byttet om på CPR-nummer. Det var en mand. Nej, jeg kan ikke. Hun var i Nykøbing. Nej. Bare så der kan blive så meget også. Er det Grete, dine gæster er punkteret? Okay. Ja. Skal vi ikke skåle en gang? Vi skåler med vores venner, og dem som vi kender, og dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Skål! Skål! Kan du også lige tage et stykke kaffe? Nej, det er flere gange. Tag et noget til mig, hvis Susan, har du holdt øje med det? Det sidder helt sådan noget øje med. Ja, kan du ikke tage et stykke kage ned til mig? Ej, det siger du også, at han er 3 gange. Jeg siger. Det er vel ondt. Du er på cykel, jo. Nå, nu skal jeg jo prøve at underholde lidt. Dem, der var til min fars fødselsdag for et års tid siden, I kunne nok høre, at mit talent for at skrive, det måske ikke lige helt var så ringe da. Men det er lidt svært at skrive til min mor, fordi hun har ikke sådan rigtig jogget i spinaten, som min far han har på den gode måde. Så her i eftermiddags kl. 3, der blev jeg færdig med at skrive en sang, som jeg nu vil prøve at synge for min mor. Nu skal I forestille sig, at det er Anne-Grethe, der står her og synger ud til jer. Så hvis Kasper vil prøve at spille en lille smule forspil, så vil jeg prøve at... Jeg er altså født Anne-Grethe. Jeg er nede fra Falster af. Jeg har brugt det meste af mit lange liv på fruegave. Jeg kan tale højt og tydeligt. Det i 60 år har jeg gjort. I mit liv har jeg vist aldrig haft behov at få min store stemme smurt. Når jeg taler i mobil fra min stue af, så kan alle folk høre det i fruegave. Han ønsker han mit hoved kunne skrue af, når jeg taler i mobil derhjemme på fruegave. Først så brugte jeg stemmen på dagplejebørn, og så op til de gamle, hvor jeg tog en tørn. Jeg har masser af stemme at bruge af, når på jobbet og ikke mindst derhjemme på fruegave. Mine drenge har jeg passet, vasketøj og lavet mad. Jeg har lavet meget steg med sovsdagen på Fruegade. Faktisk er jeg skide dygtig til det der med sovs og steg. Jeg kan brasse, koge, syltesteg. Alt i køkkenet er for mig en leg. Alle opskrifter, dem kan jeg udenad, når jeg konkurrerer dem på Fruegade. Og bagefter får far lov at skure af, når jeg konkurrerer dem på Fruegade. Alt det nymodens, alt det med økologi findes ej hjem hos mig i min gastronomi. Hvis I tror mit talent I kan lure af, så glem det, det findes kun derhjemme på Fruegade.
ene høne hjemme i gården kræver virkelig sin sag, og det har til tid at være derhjemme på Fruegade. Grete, har du set mine briller? Mor spørger mig lige lidt mad. Ja, I vidste sgu, hvordan det er at gøre mig som kvinde rigtig glad. Så I kan nok forstå, jeg sagde puha, når jeg så faldt om på sofaen derhjemme på Fruegade. Dagen er god, men står der en frue bag. Det skal jeg sgu love for, der gør på Fruegade. Køre ud, bringe hjem, handle ind, rydde op. Det er utroligt, det ikke kan ses på min krop. Trods de 60 år, så er jeg en gudesag. Se sgu, kom bare hjem til mig på Fruegade. Begge mine sønner rejste, nu de op for Aarhus af. Og nu sidder far og jeg alene hjemme på Fruegade. Anden ungdom har vi fået, dilettanters revy. Det er fandme ligesom om far og jeg igen er blevet født, jeg helt på ny. Ja, min alder, det er ej en truet sag. Det glider på skinne derhjemme på Fruegade. Og vi rejser, det kører bare derudad. Det er nok fordi, at vi bor på Fruegade. Så nu skal vi sgu feste og have det lidt rart. Nu er det jeg også tur, nu har jeg udgjort min part. Har I noget i glasset at suge fra? For ellers så har jeg derhjemme på Fruegade. Så nu blev buet af, fordi jeg skulle hente øl til jer på Fruegade. Fra mig, Claus, vil jeg gerne sige kæmpe stort tillykke til alle verdens bedste mor. Skål! Jeg har arvet lidt af morens